Hvad laver du, Claus? Jeg er lige ved at rense søpindsvin nu med en smørkniv. Og det er jo sådan en søpindsvin. Og hvis man lige tager den her, au for helvede, så stikker de. Og det er jo ved at vide, som dykker. Og der kan man jo tydeligt se forskellen her. Og stak mig lige på. Og det er jo et spændende organ, det her. Du kan se herovre, hvis du lige drejer. Ja, prøv bare at komme herover, Marcel. Og ikke for tæt på, vel? Det er så munden, man kan lige se her. Sådan er det snit. Det er sådan en, det er nok lår, det der. Og det er, hvis vi gør sådan, ikke? Men så bliver de sådan her. Og det kan man så bruge til, hvad man nu har lyst til. Bowling. Bowling, ja. Spændende. Ad. Man tager smørkniven, så skraver man ned her, og det ser sådan ud. Og den opmærksomme har nok set, at det går rigtig stærkt. Det er fordi, jeg er træt af, at det bare vil være færdig. Kunne man ikke lade dem blive siddende på? Nej, det kan man ikke. Nå. Det kan man ikke. Så dør baby. Det er vist nok dør. Nå. Lugter. Du er da faktisk ret god til det. Det lærer man jo så. Hvor har du fundet dem hen? Det var bare nogen, der var her. Nå. Det er ikke mig. Det er ikke nogen, jeg har taget med op fra køkkenet her i eftermiddag. Så tager man den her igen. Holder her. Og trækker den lige en der, ikke? Så lige vide, hvem der bestemmer. Og så tager man lige den der ud. Og så hælder man altså vand ud af. Jo. Og det der, det er klunkeren. Det må jeg lige tage. Jo. Hvis man vil det. Nå. Og så ryster man. Ja. Lidt ligesom når man, ja. Og hvorfor gør man det? Det gør man. Okay. Så skraver vi den ind i. Ja. Man kan ligesom sige, høre, at de godt lyde ligesom en klok faktisk. Så man kunne lave en klokke også. Det kunne man godt. En kirkeklok? Nej, ikke en kirkeklok. Det er for lille til. Det kommer lidt an på, hvor stor kirken er. Det er elsker det godt. Ringklok på en cykel måske? Det kunne godt være, ja. Ja. Det vil også være smart. Jo. Og hvorfor vil det være smart? Ja, det kunne være en vandcykel. Hvorfor ryster du en træ? Det er ligesom for at få det her ud. Så skraver du med eller mod hårene? Det er vist det. Det tror jeg sgu, den er rimelig ligeglad med den her. Det er en godt stik, du. Er han død? Det lyver lige om lidt. Og sådan en vivler. Hvem? Hår det der. Vivler? Ja. Åh, vivler. Det kan man jo ikke lige kalde det her. Det kan jo godt minde lidt om et almindeligt pindsvin. Der kan man gøre det samme. Det er fuldstændig det samme. Som et dansk. Hvorfor hedder det egentlig et søpindsvin?
Det er jo helt tilbage fra... Det er jo ikke lige fordi, du har fundet den i en sø, jo. Ej. Altså det her det er jo så havpindsvin. Fjordpindsvin. Fjordpindsvin, ja. Kan man godt finde sådan nogen i søer? Nej, det kan man også godt. Men det er jo en norsk smørkniv, jeg bruger. Og det er godt. Det er jo norsk stål. Jo. Du er lidt ivrig nu, er du ikke? Jo, jeg Så har vi haft det. Jeg synes, du skal vise det igen. Så er det godt. Man har lige... Og hvad var så lige det var det der? Det er tænder Okay. og munden. Ja. Og den er bare hisse. Den mangler en tand. Jeg skulle nok lige tage den med der. Og så det der sort noget, det er jo klungeren. Det kommer her. Kommer også se. Ja. Ja, der kommer. Ja. Så kan jeg så regne ud, at det der vand der, det er hjernen. Ja. Det er jo sådan, at menneskets krop, det består jo omkring... Er det 75% vand? Og hvad fanden har det med tøppensvin at gøre? Ved hvad? Hey. Et havpindsvin. Fjordpindsvin. Fjordpindsvin. Norsk fjordpindsvin. Ja. Som bliver udgravet med en norsk smørkniv. Af en dansk Jeg har mand jo faktisk ikke ret meget andet at bruge... med et britisk statsborgerskab. Så kan man lige ryste Der kommer lige lidt mere der. Og det er? Det er stadigvæk klungeren. Så kan man lige skrave. Lige om lidt, der vil jeg så prøve på at fjerne leveren fra den. Hvor sidder den hen? Den sidder også her. Det gør det hele. Ja. Har du taget hjertet? Ja, det er kommet ud, ja. Hvor er det? Det er jo inde i ovnen. Når du så er færdig med det der, hvad gør du så med dem? Der kom de. Ja. Alle 4 lever. Ja. Ups. Jeg er ikke helt død nu. Det jeg gør lige om lidt. Nu, det er spulet. Nå. Lige først vil jeg sætte den der smørkniv der. Så jeg prøver at komme op. Er der en, der kan tage vand af? Den der slange, den kan ikke sives ud. Den skal ikke. Nej, så er nok den anden på. Den tager den bare. Kan du ikke crash den der? Lige bruge. Lige på. Bare læg den. Hvorfor bliver det her? Står der 8 minutter og 30 sekunder?